dygtig, dygtig dreng. I dag skal jeg jo ud og prøve at ride på noget, som jeg ikke aner, hvad er. Jeg synes allerede, det ligner noget stort. Åh, nej. Nå, okay. Ja, vi må se jo. Er vi jo i noget dressur, måske? Jamen, pænt goddag. Hej, Lone, og velkommen til. Anna, hej. Jamen, dig har jeg jo hørt om. Du er jo super. Ja, du har været danmarksmester og alt muligt. Ja, det ved jeg godt. Så det er hyggeligt. Så det er noget dressur, vi er ude i, simpelthen. Ja. Og jeg har simpelthen en plan om, at du skal væk fra de der islænder. Og så skal du prøve at ride lidt dressur. Wow. Okay, de er godt nok store. De store. Ved du hvad, vi har faktisk taget den største. Nå, der er store heste, ikke? Og så er der kæmpe store heste. Og den her, den er godt nok stor. Er det dansk varmblod, eller hvad er det? Det er dansk varmblod, ja. Den er efter Romanov, og den er faktisk var med på det hold, der blev danmarksmester sidste år. Ja. I 2016. Så der var den med på holdet der. Er det ham, som har vundet DM med? Eller? Nej, det er simpelthen Fitu. Det står herovre. Det er så ham der. Og du ligner også en, der gerne vil. Nu bliver jeg faktisk lidt nervøs, kan jeg godt mærke. Så du synes, du ser lige frisk nok. Og han er frisk. Vi bliver ved med at sige, at det er dig, der er den gamle, Fitu. Der er den gamle. Jeg synes, de er kæmpestore, men jeg føler mig også enormt tryg. Jeg er jo i gode hænder, kan jeg tydeligt mærke. Ikke? Og det er jo totalt skolede heste. Så altså. Men jeg er også spændt på, fordi sådan nogle skolede kan jo også være sådan lidt, altså det er jo de fine, små finesser, vi er inde i her, ikke? Med at reagere og sådan noget. Den der er super, super sød. Ham der er super, super sød. Ja. Og den der er super sød. Den kan være lidt frisk, når man lige skal på den. Ja. Men nu tager vi lige her. Helt vildt stor. Men jeg synes, du skal prøve at sidde der, for jeg kan godt se, når du sidder der. Den er simpelthen så sej. Den er virkelig, virkelig sej. Det er jo once in a lifetime for mig, ikke? Tror jeg. Så det glæder jeg mig helt vildt til. Ja. Altså, den der lille skammel, I kom med, det var jo... det er den der... Jeg tænker da slet ikke, den er stor nok, Lone. Skal jeg prøve? Nej, vi kan prøve, ellers har vi en større. Ja. Så hvad gør jeg? Ja, jeg tænker, helt nybegynderagtigt. Jeg tænker jo lidt, at den er for lille, den skammel. Om vi skal tage den større skammel. Ja, det er jeg helt frisk på. Er det simpelthen bare den her? Ja, men så rykker vi. Jeg tror, det er nemmere at rykke hesten over. Ja, jeg tror bare, rykker hesten over. Så. Ja. Nu har du så sluppet den, Lone. Ja. Men så starter du med ballontøjlen, og den skal du ikke have som en normal tøjle. Den skal du have lige her under. Ja, helt nøjagtigt. Så skrider du bare fremad. Jeg har jo ikke, hvad hedder det, røg. Det er ligesom lidt noget andet, jeg vandt det. Altså det er så dyre heste, det her, i sagens natur, fordi de er så veluddannede. Det har jeg valgt ikke at tænke på her. Der er jeg bare nødt til at fokusere på at ride sig så godt som muligt, som jeg nu kan. Men altså bare den her skridt her er jo kæmpestor i forhold til det, jeg er vant til. Nå, og så kan man jo kigge derhen i spejlet. Hvor er det smart? Ja, så kan man rette sig op. Men Anna, jeg tror lige, vi prøver at tage et par spore på os. Du er en god rytter. Jamen altså, vi er jo bare ved at varme op, og jeg er jo sådan set allerede forpustet, så det er jo ikke så godt. Så, det er jo det, der mange, der tror, fint. At det er bare hesten, der laver alt arbejdet. Ja, det er faktisk... jeg kan så bekræfte, at det ikke er hesten, der laver alt arbejdet. Uha. Tag den vold, så kan du lave den ned mod den. Hvad skal du gøre? Og udvendigt. Sidde tilbage. Det er rigtig, rigtig fint. Det er super. Det er skræmmende, så dårlig kondi jeg er i. Ja, det er hårdt. Jeg skal simpelthen hjem og løbe. Det. Hold da op. Super. Dygtig. Jeg skal op på den her store hest der. Så vi har lige sat bøjlerne lidt op, og nu skal vi op på den store skammel. Ja. Og Lone, hun siger, jeg skal simpelthen lade sætte mig på min flade numse. Jeg tror lidt, jeg klemte med knæene på den anden, fordi jeg er også lidt bange, måske lige for at falde af. Du skal simpelthen ned og sidde på din numse og ud med benene. Ja. Det gør vi lige nu. Ja. Så skrider du bare frem på ham. Så åbner du lige hånden, så han ved, at han skal gå fremad. Jepsen. Og ned og sidde på numsen. Og simpelthen ned og sidde. Ja. Så skrider du bare lige så stille. Rigtig. Åh, den føles altså... Den føles større. Jeg ved ikke, om det er, fordi den går med nogle større skridt, eller... Den er jo større, ikke? Så prøver du at skrotte igen. Så kigger du, hesten skal runde som din indvendig. Så hesten skal kigge sådan her. Altså, Lone, det er så afslørende, det her. Jeg sidder jo som en sæk kartofler. Nej, det er så fint. Jeg skal have samling på mig selv. Det er så godt. Så prøver vi lige igen.
Godt, godt. Og ud igen. Super, Anna. Perfekt. Godt. Godt. Dygtig. Var du sej. Skide godt, Anna. Og hvornår er det, der er OL, Lone? Ja, du kan snart nå det. Der er ikke 3 år, så er vi der. Og så kom. Og vente. Ja, vente. Flot, Anna. Jamen, det er en helt forrygende oplevelse. Jeg blev nærmest helt rørt, da jeg kom af. Jeg synes, det er så imponerende, at de kan det. Og jeg tænker også, at grunden til, at den kan med mig, det tilskriver jeg Lones gode træning. Men det er, det var en helt vild oplevelse. Det var det. Ja. Det var det virkelig, Lone. Det var en helt vild oplevelse. Hold da op. Det er det der. Det er det der, jeg skal kunne. Det er det der, jeg skal kunne. Så det, Pernille. Det er det der. På stedet. Det er jo vildt, de kan. Altså, det er jo, og det, man skal ikke tage fejl. Det er års træning, og to, der kender hinanden godt. Og så er det en kyvdygtig hest, når jeg så kommer op, der kan det. Fordi det der, det skal de... Altså, det er jo toppen af poppen. Det er det. Og det er bare svært. Så det er hesten, der får det til at se nemt ud i mit tilfælde. Og det er, fordi Lone har lært den det, ikke? Så det skal man ikke tage fejl af. Det er ikke nemt. Det er det overhovedet ikke. Den her, det er simpelthen min store, store øjesten. Og at tage beslutningen om, han skulle pensioneres, det var virkelig, virkelig hårdt. Jamen, man kan jo fornemme, at det er en stor personlighed. Ja, amen, han er så sej. Han har alt. Ifølge mig har den hest alt. Den har energien, den er kærlig, den er sød, den er sjov, den vil. Så når nu du siger, at han er sendt på pension, hvad går han så og laver nu? Altså... Jamen nu, og det er jo det, der er så sjovt, det er, at han går faktisk med 2 hopper, som han er kongen for, og elsker dem. Og egentlig så vil jeg jo egentlig have ham ind hver dag, på boks hver dag. Men vi har simpelthen ikke kunne fange ham på den fold, og han vil ikke ind overhovedet. Så nu får han lov at gå i løsdrift og har sin verdens bedste liv. Ja. Og det var nok hårdest for mig at acceptere, at han ikke skal ind i sin boks hver dag og ordnes, end det var for ham. Ja. Så han nyder tilværelsen med sine damer. 2 lækre unge damer, han har fået. Så, og han er altså 18 og stadigvæk så frisk der. Ja. Og han har rejst verden rundt. Han har været til stævne i Doha og jamen, alle steder, World Cup og det hele. Så han er... Og det er... Altså, det er virkelig min øjesten. Så der er ikke mange mennesker, der har fået lov at sidde på den her hest. Jamen, jeg er meget beæret. Jeg skal nok passe så meget på ham, jeg nu kan. Og lidt frem med hånden. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal sige. Det er helt fantastisk, det er. Nu kan vi godt OL, ikke? Nu er der OL, ja. Godt. Jamen, du er så sej, du er. Ja, du er så sej. One of a kind, my dear. Such a good find, it's clear that you were made for me. We